Jeg hedder Josefine Lytau, jeg er 22 år gammel, og jeg er freeride skiløber, fordi jeg bare synes, det er det sjoveste i hele verden. Den her sæson skal jeg køre Freeride World Tour Qualifiers. I håbet om at kvalificere mig til den professionelle Freeride World Tour, og jeg er ikke langt fra målet. Okay. Vi står på toppen af starten til konkurrence i Kitzsteinhorn, Østrig. Jeg dropper med bib nummer 19. Der er sindssygt varmt her. Forårsne. Sådan lidt udfordrende forhold. Så jeg har kigget efter landinger, der ligger i skyggen, for at være sikker på, at de ikke bliver for tunge. Så jeg glæder mig. Jeg skal køre noget sjovt, så forhåbentlig det bliver godt. Forholdene, de var sindssygt svære. Sådan noget sne, der bare fanger din ski, om du slapper af i 2 sekunder. Jeg fik mit første hop fint, og så mit sidste hop, det missede jeg indgangen til. Jeg prøvede at lede efter noget på vej ned, men jeg kunne ikke rigtig finde andet. Så jeg skulle måske bare have parret skiene lige ned derfra, men det gjorde jeg så ikke, så det må jeg se, hvordan udfaldet bliver af i forhold til min score. Men altså, jeg blev på benene i de her sindssygt svære forhold. Det tror jeg er flere end hvad de fleste andre piger gjorde, så vi må se, hvad der sker. Den var heroppe, og jeg kørte ned herinde imellem. Så kørte jeg over to rollers, der ligner bryster, og så kom jeg ned her. Og så var det meningen, at jeg skulle være hoppet ind i den her couloir, og så ned her. Men jeg kom rigtig bare her ned bagom og kørte uden at hoppe noget, fordi altså, jeg ikke kunne finde min klippe. Jeg ender på en 6. plads, som jeg havde på fornemmelsen. Så det er bare sådan lidt et lunkent resultat. Det er hverken godt eller rigtig skidt, så det er ikke noget, der rykker mig hverken op eller ned på ranglisten. Efter Kitzsteinhorn tager vi direkte tilbage til St. Anton, fordi at, der skal falde en masse sne, og der falder 30 cm, og vi tager ud og udnytter det. Sneen er ligesom pudersne er bedst, fluffy og let og kold. Sindssygt vigtigt at køre for sjov. Generelt så står jeg på ski, fordi at jeg synes, det er sjovt. Så særligt, sådan, når at, konkurrencerne ikke lige går
min vej, og som jeg godt kunne tænke mig det, så er det vigtigt at huske på, at det skal være sjovt, og så lige komme ud og brænde noget krudt af sammen med nogle venner, og føle, at du ikke er helt så uduelig, som det ser ud på resultatlisten alligevel.